Okay, så alle kender reglerne? Altså når andre her, så er der ingen, der får lavet spillet. Ja, korrekt. Ingen får lavet spillet, når først går i gang. Når først vi går i gang, er der ingen vej tilbage. Ja. Katrine? Ja. Ja. Hvad fuck sker der, mand? Slap af, Sammy. Det var bare vinden, der puste lys ud. Prøv at råbe og gør selv døve. Slap af, Selma. Han fik bare en chok, okay? Send nu bare de fingre tilbage. Det her er for åndssvagt. Vi har ventet snart en halv time, og der sker intet. Hvis du forlader rummet nu, vil ånden følge efter dig. Jeg smutter. Vi ses. Åndssvagt. Kom tilbage, mand. Tag lige sammen, mand. Nå. Nu er han gået. Kan vi så bare prøve os 4? Jo, Kan vi godt. Okay. Lad os spørge ånden, om den gider forsvinde. Jeg kan heller ikke lide det med. Ånden. Vil du forsvinde nu? Hvad fanden gør vi så nu? Er du en god ånd? Ja. Er du herinde? Der var noget over i værkstedet. Hvad sker der? Jeg ved ikke, jeg så noget. Men vi har også lige haft kontakt med en ånd på værkstedet. Jeg gider ikke mere, jeg vil gerne hjem. Ånder, vil du bare... Stop nu, jeg vil gerne hjem, Etienne. Nej, sid lidt. Vi Nej, spiller følg mig nu hjem, jeg vil gerne hjem. hjem. Jeg gider ikke mere. Jeg følger lige det hjem, så kommer jeg igen. Etienne, der er så klamt herinde. Ja. Prøv lige at kigge herind. Nej! Stop, Etienne, stop! Vi har ventet snart en halv time, og der sker intet. Jeg smutter altså nu. Synes du ikke også det? Der findes altså ikke... Kom nu med. Der findes altså ikke... Ej, hvor fanden... Ømmer!